Vi er nået til deres automobil. Ja. Her har de trukket 8.400 kroner fra i afskrivninger og udgifter. Ja. Mindst halvdelen af dette beløb må de tage op som privatkørsel. Det bliver 4.200. Vær venlig at notere. Herr ligningsinspektorat, kontorchef. Jeg er som TV-repræsentant. Jeg sælger kasseapparater og regnemaskiner i min lille folkepottefejl hele landet rundt for at lære forretningsfolken, at det kan betale sig at have orden i regnskaberne. Af hensyn til dem, ikke? 250 dage om året er jeg ude. Tror de her så virkelig, at jeg trænger til en biltur, når jeg kommer hjem? De rejser 250 dage om året. Hvad med udgifterne til deres ophold i de dage? Dem har de ikke opgivet nogen steder. Nej, for jeg er nemlig en ærlig mand. Det betaler mit firma. Så har de haft et sparet hjemmeforbrug på 20 kroner om dagen i 250 dage. Det er 5.000 kroner. Vær venlig at notere. Sparet hjemmeforbrug? Hvad er det for noget? Hvad skal det sige? Når deres firma betaler deres forplejning, når de rejser, så sparer de 20 kroner om dagen ved ikke at spise hjemme. Hør nu her. Jeg er en lille beskeden mand. Det bedste jeg ved, det er frikadeller. Vær venlig at notere det ned. Men jeg kan da ikke æde for 20 kroner frikadeller om dagen. Så gå over til bøffer. Nå, nej, det har jeg slet ikke råd til. For overhovedet at klare, så må vi leve yderst spartansk. I vores baghave dyrker vi både kartofler og blomkål og gulerødder. Forbrug af egne produkter, 1.200 kroner. Vær venlig at notere. Det kalder jeg jog i spinaten! Så har de trukket 400 kroner fra for en reparation af en skorsten i deres hus. Ja, fordi den gamle var et op at løbes ud fra krigens tid. Så må jeg rive den ned og bygge en ny. Nybygning er ikke reparation. Jeg var da nødt til at fjerne de ødelagte sten, inden jeg satte de nye op. Man skraber vel også det gamle tapet af væggene, inden man tapetserer igen, ikke? 400 kroner for en helt ny skorsten. Det lyder mystisk billigt. Ja, og hvorfor? Fordi jeg i stedet for at køre bilture, når jeg var hjemme, selv gik og murede den op sammen med min svoger. De 400 kroner, det var kun til udgifterne for materialer. Hvis jeg havde sat en murermester til det, så havde det kostet mindst 2.000 kroner. Så har deres svoger og de tjent 1.600 kroner til sammen. Det er 800 kroner til hver. Vær venlig at notere. Og lad os så få deres svogers navn og adresse, så vi kan kontrollere, om han har opgivet sin del af indtægten. William Fransen, Lykkevej 93. Jamen, han har overhovedet ikke fået pengene! Endnu. Det er virkelig hans egen fejl. Han kan jo bare sende fordringen til en kasse. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Der er heller ikke mere. Vi er færdige. Hvad bliver så resultatet? Bruttoindtægten var oprindeligt opgivet til 31.000. Herfra har hr. Alexander trukket i alt 12.600 kroner. Således er nettoindkomsten andro 18.400 kroner. Ved de nu foretagende ændringer bliver der i stedet for et fradrag et tillæg på 5.100 kroner. Således at den skattepligtige indkomst kommer til at andrage 36.100 kroner. 36.100 kroner? Hvad havde du så tænkt mig, at jeg skulle betale i skat af det? 21.386 kroner. Plus en skattebøde på 2.000 kroner for urigtig selvangivelse. Men hvad skal jeg så leve af? At de penge, der bliver tilbage. Jamen, de står jo i skorstenen og i min svoger. Jeg havde ikke tænkt mig, at min kone og jeg skulle bide ham i armen, hver gang vi var sultne. Og hvis jeg nu for eksempel skulle have en ny overfrakke, så kan jeg jo ikke betale af de bilture, som vi ikke har kørt. De gør mig sindssyg. Jeg ender på en nerveklinik. Det er vi ganske klar over. Det er med i vores beregninger. Glem ikke, at de lever i en velfærdsstat, som i alle måder sørger for borgernes ve og vel. Det er jo det, vi skal bruge de mange penge til. For de 21.000 kroner, de skal betale i skat, kan de hele næste år gå gratis i skole, gratis i kirke, komme gratis på hospitalet. Og hvis der bliver stjålet fra dem, står politiet gratis til deres disposition. I skal sende bud efter dem med det samme. Skriv den ned, så vi ikke glemmer den. Nej, nu må de ikke blive fornærmet. Men hvad vil de have, jeg ellers skal bruge politiet til? Jeg prøver netop altid på at undgå dem. Lad os sætte, at de kommer ud for en påkørsel. Straks kommer politiet til rapport, så de kan få udbetalt deres forsikring og skadeserstatning. Og hvorfor? Fordi det er dem, der betaler politiets gage. Ja, det er selvfølgelig meget rart at vide, men hvad vil de have, jeg skal leve af? Hvad får jeg overhovedet ud af mine penge, som kommer mig til gode i hjemmet? Hvis ikke de betaler deres skat, kommer fogeden gratis og henter deres møbler. Det er tyveri, det er værre, det er ran ved højlys dag, og så bliver det oven i købet begået af folkevalgte straftenrøver. Lille
Alexander, hist er nu nede. Du må lære at sætte pris på de små ting her i livet. Se, hvor fint vores kartofler skyder i vejret. Sagde du vores? Nej, det er statens. Vi får kun lov til at hyppe dem. Alexander, for min skyld, kom nu ned på jorden igen. Du glemmer helt, at det er vores bryllupsdag. Jeg ser, hvor pænt jeg har pyntet bordet. Og der kom blomster fra din mor. Og du skal også have din livret til middag. Ja, jeg tænkte nok for 20 kroner frikadeller. Og bagefter skal jeg have for 1200 kroner rabarbergrød lige midt i panden. Nej. Hold så op med det askepotteri, jeg bliver vanvittig. Jeg kan ikke mere. Jeg er færdig. Nej, du er ikke, men du har bare et voldsomt temperament. Og så har du ødelagt dine nerver ved at bestille alt for meget. Du skulle tage noget mere med ro. Ved du, du skulle? Du skulle køre en tur i din bil. Ja, så slapper du så dejligt af. Klokken er ikke mere end 4. Du behøver ikke være hjemme før klokken 6. Så skal jeg nok lave middagen klar og have en drink parat, ikke? Ja, du har ret. Jeg vil køre privatkørsel. Jeg vil have noget for mine penge. Jeg vil gå i skole igen. Jeg vil i kirke. Jeg vil konfirmeres. Jeg vil have politiet i hælene. Jeg vil på hospitalet. Jeg vil på nerveklinik. Farvel. Farvel, Alexander. Husk nu at være hjemme klokken 6.